Grønland. For det var jo sådan, at man kunne ændre fjendens skib. Og til at ændre fjendens skib, der var man delt op i tre grupper. Og den første gruppe, der kom ombord, de var udstyret med sådan en her, som ikke er en sabel. Det her, det er en huggert. En huggert er smalt hernede for neden. Den er bred over foroven. Den har et rigtig godt, sådan man lige kan stikke dem ned. Ydermere var første gruppe udstyret med en pistol, en forlagepistol med et enkelt skud. Når man så har affyret det skud, så kunne man ellers lige tage, pistol og smide i hovedet på den første og den bedste. For når vi står så tæt, som vi gør her, skibet er trods alt kun cirka 14 meter bredt, så var der ikke tid til at lave sådan en her, så man brugte den simpelthen som slagvåben. Anden gruppe, der kom ombord, udstyret med et forlagegevær med et enkelt skud, kunne lige påsætte en bajonet, og så kunne man lige stikke fjenden ned, hva? Det er godt, du gemmer dig der. Og hvordan ændrer man så fjendens skib? I vores tilfælde her ombord på fregatten Jylland, hen imellem skorstenen, den midterste mast, der havde man en barkasse til at stå. En barkasse er en sejlbåd, tre små sejl på, det er samtidig en robåd med nogle rigtig lange årer. Den kunne man sætte i vandet herovre på dækket af, så kunne man placere 100 mand i den barkassebåd, sejle op på siden af fjendens skib, og så var man udstyret med sådan en her, som ikke er en økse. Man ændrede fjendens skib, så det her det er en entrébile. Man tager simpelthen entrébilen, slår den ind i skibssiden med et ordentligt brag, så har man lige et par stykker deroppe efter, så kunne man let lige komme ind over fingernettet eller ind igennem kanonport. En ting skulle man lige passe på, ikke at træde ved siden af. Og nu sagde jeg, at man kunne placere 100 mand i den barkassebåd, og det tror I nok ikke på, men barkassen den ligger hernede i havnen lige foran snuden på fregatten Jylland, så der kan I lige gå ned og tælle efter bagefter, at der virkelig var plads til de 100 mand dernede. Jeg vil nu nødt til at have været med. Nå, det er en helt anden side af sagen. Tre grupper, der kommer ombord, de kommer og rutter op efter alle de andre, var udstyret med træsko og madpakker. Ej, nu må vi heller lige tage en anden den her gang. Og der kunne man lige stå og stikke fjenden ned, uden at stikke dem ned alle sammen. Kunne man derimod få fjendens mandskab ned under dækket, så havde man fri adgang til ret og ror, og dem, der havde ret og ror dengang, de kunne føre skibet hen til den havn, hvor man nu kom fra, og så havde man jo fået et godt og billigt skib.